PCR, forkortelse polymerase chain reaction, blev udviklet i 1980 og er et af de vigtigste redskaber inden for bioteknologi. PCR bliver til hverdags brugt til at ekstrahere specifikke datasekvenser til identifikation af sekvens til f.eks. kriminelle sager. PCR-teknikken minder meget om DNA's replikation, da en indsat enzym replikerer vores primers data. Derved i denne PCR-test bliver der indsat 4 ting for at kunne lave PCR. 1. Selve DNA vil finde en sekvens for. 2. Primer, altså en næsten form for syntetisk dannet startkodon. 3. Vores polymerase, som faktisk binder sig til DNA og primer sekvensen for at danne DNA, og altså et enzym. Og 4. Nukleotiderne, som polymerasen har noget at arbejde med. Det første skridt i PCR-processen, det er denaturering. Her bliver prøven opvarmet til en temperatur på ca. 94-98 grader, og det får altså hydrogenbindingerne mellem de to DNA-strenge i dobbelthelixen til at skilles til enkeltstrengede. Det er altså nødvendigt, da DNA-polymerasen skal kopiere DNA, og der skal den bruge den enkeltstrengede DNA som skabelon. Når vi så når til anden del af PCR'en, så er det tid til, at vi skal nedkøle det her DNA igen. Og som sagt, så er det nu blevet til enkeltstrenget DNA. Og når temperaturen så bliver sænket til omkring 60 grader, så vil de primer, som vi har tilsat, kunne begynde at binde sig på startstederne til det enkeltstrengede DNA. Og bagefter fremkommer forlængelsen så, hvor der er, at temperaturen bliver til 72 grader, og der begynder en syntese af DNA. Hvor der er, at primeren på begge sider ved den forlæns- og baglænsprimer, de kører hver sin retning, og på hver deres DNA-streng selvfølgelig, og begynder at tegne den modsatte side af begge af de her DNA'er. Og til sidst så er det så, at der begynder at komme 2 fuldkomne strenge, ligesom vist her på vores stop motion film. Derefter så gentages trin 1, hvor der er, at den denatureres, og bagefter igen trin 2, annihileringen, og hvor der er, den så bliver bare lavet flere og flere, indtil at der er det ønskede mængde af DNA-strenge.